Hold da, gulv her. Åh, for satan, mand. Tillykke. For helvede. Woo, Jesus Maria. Tillykke. Og en flot afslutning. Nej, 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 nej. Se afslutningen der. Det er jo helt vildt. Prøv at se, hvor smukt det er. Det er som om, det lige er lagt ned for 5 minutter siden. Jeg får hjertebanken. Jeg ved ikke med jer andre. Hønderne er så stille der. Men... Der er guld! Der er guld! Ja. Skal vi lige have det hele op? Jeg hjælper dig. Ja. Der er et lille stykke der. Guld. Guld. Hvad? Guld. Har du fået noget guld? Det er simpelthen så smukt. Jeg har aldrig set magen, men der er nok heller ikke lavet magen. Der er guld! Der er guld! Ej, så må vi op i falset. Jeg kender også snart lyden af koks. Det værste ved koks, det er, at den kan snyde. Jeg har altid været lidt misundelig på hende med guldhornene. Det er jeg ikke længere.